Der følger forpligtelser med, når et navn bliver til mærkevare. For 40 år siden var Tandberg blot navnet på en ung idealist, der så det som sin mission at gøre reproduceret lyd til naturtro lyd. 5 år senere var det navnet på en lille, anset virksomhed, der fremstillede fine højtalere. I dag er Tandberg et begreb, som verden over forbindes med høj kvalitet. Hvert nyt Tandberg-produkt skal befæste dette ry. Derfor rangerer forskning og produktudvikling meget højt hos Tandberg. Og derfor vælger de klogt, når de vælger blandt produkterne i dette katalog. Tandberg-kvaliteten bygger på en lang række komponenter, som hver for sig er små juveler af avanceret elektronik. Der føres den strengeste kontrol med disse yderst betydningsfulde detaljer. I visse tilfælde har det kun været muligt at imødekomme de ekstreme kvalitetskrav ved, imod sædvane, at gennemføre egen produktion af særligt vigtige komponenter og enheder. For eksempel smykkes Tandberg båndoptagere med Tandberg tonehoveder. Egne konstruktionsprincipper i forbindelse med selvstændig produktion af komponenter har sat Tandberg i stand til at konkurrere på verdens mest krævende markeder. Det er et Tandberg-princip at være foran fremtiden. I teknisk henseende kommer dette til udtryk i omgående praktisk anvendelse af de nyeste forskningsresultater. Tandberg er langt foran den almindelige udvikling på et andet, men lige så vigtigt område. Der gøres enestående meget for at sikre medarbejdernes trivsel og sociale tryghed. Tandbergs 3, snart 4 fabrikker har ideelle faciliteter og er placeret i Oslos naturskønne periferi. Tandberg-kvaliteten bygger på 1300 medarbejderes kunden og tilfredshed. Tandberg Hi-Fi højtalere. Højtaleren er det sidste og sikkert mest afgørende led i al lydgengivelse. Derfor er det vigtigt, at man er omhyggelig med valget af højtalere. På disse sider gives information om de vigtigste højtalereegenskaber. En del af de vigtigste data for vurderingen af Tandberg Hi-Fi højtalere er gengivet i tabellen på næste side. I et komplet musikanlæg indgår, foruden højtalere, radio eller stereoforstærker, båndoptager og pladespiller. For disse enheder findes relativt entydige målbare specifikationer. Det er således ikke noget problem at finde frem til enheder, som passer sammen. Helt så enkelt er det ikke, når det gælder højtalere. Nogle af disses egenskaber kan måles, og resultaterne kan være til god hjælp. Men der er altid spillerum for subjektivt skøn. Specielt når man skal tyde målingerne og bedømme, hvad de betyder for gengivelsen. Det er derfor en ekstra betryggelse for køberen, når fabrikanten ikke alene har førsteklasses måleteknisk udstyr, men tillige har mange års erfaring i konstruktion og bedømmelse af såvel højtalere som lydteknisk udstyr. Alle Tandberg Hi-Fi højtalere imødekommer stort set de samme strenge krav til. Forskellen i ydelse mellem de enkelte systemer ligger hovedsageligt i de følgende. Den maksimale lydstyrke, som kan gengives i basområdet, i forvrængning, og den maksimale sinuseffekt, som kan tilføje den enkelte højtaler. Jævn lydudstråling, trevejssystem. Enhver højtaler har et begrænset toneområde, afhængig af størrelsen. De største højtalere har toneområde i den dybe bas, men slået af på de lysere toner. De små højtalere udstråler diskant, men mangler bas. Når hele det hørbare område skal gengives, vel at mærke i god balance, er det nødvendigt at kombinere store og små højtalere. Derfor er toneregistret i alle Tandberg Hi-Fi-systemer opdelt i 2 eller 3 afsnit, hver med sin omhyggeligt tilpassede højtaler. Ved kraftige lydstyrker deles toneområderne sædvanligvis i 3, med en speciel højtaler for hver del. De store bashøjtalere, som bruges her, har kun meget begrænset lyd i mellemtoneområdet. Dette dækkes med en speciel mellemtonehøjtaler, og de højeste toner er en lille diskanthøjtaler. For moderat lydstyrke er det tilstrækkeligt med en todeling, idet den mindre bashøjtaler også dækker mellemtoneområdet. Det er dog nødvendigt, at der også er en lille diskanthøjtaler. Trykkammerhøjtalere. Alle Tandberg Hi-Fi-højtalere er monteret i lukkede systemer og kaldes derfor trykkammerhøjtalere. Tandberg har anvendt dette system gennem mere end 35 år. Konstruktionen muliggør højtalerkabinetter af små dimensioner, samtidig med at der opnås en meget fyldig basgengivelse. Basresonans. Bastoner. Et hvert Hi-Fi-system har sin egen resonans i basområdet. Basresonansens beliggenhed er identisk med den dybeste bastone, som kan gengives rent med tilnærmet samme lydstyrke som resten af toneområdet.
Ønsker man en fyldig basgengivelse, må resonansen ligge tilstrækkeligt lavt. Kabinetstørrelse. Bastoner. I et trykkammersystem er resonansen bestemt af kabinettets volumen, bashøjtalerens størrelse og vægten af højtalerens membran. Benytter man et lille kabinet, øger membranens vægt og reducerer dens diameter, kan resonansen alligevel holde så lavt, at bassen bliver tilsvarende fyldig. Dette er gjort i Tandbergs nye små hi-fi-system 18, 19 og 20. De har imponerende basgengivelse i forhold til kabinetternes beskedne dimensioner. Virkningsgrad. Drifteffekt. Et trykkammersystem med små dimensioner er forholdsvis kraftigt dæmpet. Det er derfor nødvendigt med større forstærkereffekt for at opnå bestemt lydstyrke, end tilfældet er for større højtalersystemer. Højtalerens drifteffekt defineres som den elektriske effekt, der skal til for at opnå 96 dB lydniveau 1 meter fra lydkilden. I den nederste af de to tabeller er drifteffekten angivet for de forskellige Tandberg hi-fi-systemer. Effektbegrænsning. Der er grænser for, hvor stor en effekt en højtaler kan tåle, uden at blive for varm. I tabellen over tekniske data er dette angivet i rubrikkerne musikeffekt og max sinuseffekt. De små trykkammersystemer kan med fordel bruges, når der ønskes moderate lydniveauer. Kræver man store lydstyrker, må der bruges store højtalersystemer, som tåler store forstærkere. Valg af højtalere. Før man skal vælge højtalere, er det vigtigt at være klar over, under hvilke forhold disse skal anvendes. Kravene kan sammenfattes i følgende tre punkter. 1. Højtaleren må være tilstrækkelig kraftig til at fylde det pågældende rum med god lydstyrke. Der må tages hensyn til rummets størrelse og dæmpning. Visse rum kan være stærkt dæmpet, f.eks. hvis der er tæppe på hele gulvet, og vil derfor kræve betydeligt mere af højtaleren ellers. I sådan et tilfælde bør store højtalere vælges. 2. Højtaleren må egne sig til den musiktype, der skal spilles. Det er af stor betydning, hvor kraftig styrke man ønsker i basområdet. Orgel, kontrabas med videre kræver større højtalere end orkestermusik med normal bas. 3. Højtalere og forstærkere må være tilpasset. Den forstærker, som skal arbejde sammen med højtaleren, må være stor nok til at drive denne med det ønskede lydniveau. Man skulle tro, at behovet for lydeffekt per højtaler halveres ved overgang fra mono til stereo. Forskellen er imidlertid ikke ret stor. Også i stereo må man regne med, at hele lydeffekten nu og da kan ligge i den ene kanal, og som følge deraf må afgives af én højtaler alene. Det er derfor bedst at regne med det samme krav per højtaler i mono som i stereo for en givet lydstyrke. Den nederste tabel giver en oversigt over de Tandberg-højtalere, der bør vælges til givende rumstørrelser, ønsket lydniveau og krav om basgengivelse. Endvidere er opgivet data for den driveeffekt, de forskellige højtalere behøver ved den forudsatte lydstyrke. Tabellen kan bruges på denne måde. Har man en stue på 25 kvadratmeter, tages udgangspunkt i denne rubrik. Ønsker man lydstyrke af stueniveau med moderat bas, følger man rubrikken stueniveau og moderat bas, og finder dermed frem til hi-fi-systemerne 10, 11, 12, 18 og 19. Ønsker man kraftig bas, skal man bruge hi-fi-system 7 eller 20, og når der specielt er tale om orgelmusik, kræves hi-fi-system 17. Nødvendig forstærkereffekt kan ret enkelt beregnes på basis af drifteffekten. Drifteffekten er, som nævnt, det antal watt, som tilføres den enkelte højtaler for at opnå en vis lydstyrke, 96 dB i 1 meters afstand fra højtaleren. En højtaler med en lille virkningsgrad behøver en stor forstærkereffekt for at nå denne lydstyrke, det vil sige, at den har en høj drifteffekt. I hver af tabellens kolonner, stueniveau og koncertniveau, er der angivet en faktor, som er forskellig for de tre rumstørrelser. Har man valgt en højtaler, kan forstærkereffekten beregnes ved at multiplicere højtalerens drifteffekt med den faktor, som står i kolonnen for den aktuelle højtaler. Beregningseksempel. Stuens størrelse 25 kvadratmeter. Ønsket lydstyrke, stueniveau, basgengivelse moderat. Højtalertype, hi-fi system 18. Faktor for drifteffekten 0,5. Drifteffekten for hi-fi system 18 8 watt fremgår af den øverste tabel. Nødvendig forstærkereffekt bliver 0,5 gange 8 watt er lige med 4 watt. Forstærkeren må i dette tilfælde kunne give 4 watt.